Selvom fremtiden føles fjern, og vi kan være famlende over for den, så er den slet ikke farlig. Hvis du kender de store udviklingskurver og de største trends, så kan du sagtens navigere i fremtiden. Tid og tendenser er det tidsskrift, der klæder dig på, så du og din organisation står skarpt, når fremtiden melder sig. Tid og tendenser er et annoncefrit tidsskrift, fyldt med viden om den både nære og fjerne fremtid. Skriv dig op til vores nyhedsmail og hør mere.